Tryk nu. Og nu skal jeg fortælle om den her fine trøje, vi fik i går af en pige, som hedder Philippe Hansen. Og den er faktisk meget fed. Den er sat ned for 200 kroner til 150 i H&M. Og vi har fået en gæst ind, der skulle prøve dem. Kom her. Philippe. Hvad var det, du hed? Isabella Cristiano Royal. Og du skal så. Den her. Kan du lide den her trøje? Hun er lidt fint. Du lide den? Ja. Så er I bagpå. Og så det var vores fra H&M kunne I komme op og finde den her fine trøje. Så skal vi videre på. Og så er det her. Så er det farve. Den trøje. Og ja, den er købt selvfølgelig i kant. Og ja, den har kostet 300 kroner, så nu ned for 450. Eller det er op til den. Nogen har så en studie for at søge at prøve den. Og ja, hvad hedder du? Jeg hedder Hansen Johan Frederik. Og vi har fået Hansen Johan Frederik for at søge, at vi kan prøve den. Og den er god til ham. Og den pris, der er stedet op. Og man kan passe den. Man kan næsten passe den. Men den har han på. Ikke så meget tjekke ud til. Nå, men jeg skal have den her trøje med fucking fed. I får mig tilbage! Og så er vi færdige her. Jeg hedder Markus Christiansen, og det er Philippe. Hvad var det nu, du havde sagt navn? Hansen. Ja, Philippe Hansen. Og så vil vi godt. I går var der en ambassadør, der blev sprængt i luften på grund af en bilbombe. Det var, jeg tror han hed, hvad var det nu, han hed? Araxen Kamboli. Det skulle lige meget. Og så skal jeg også lige fortælle om den der sidste uge. Hvad var det nu, det var? Det var den der lejlighed, som sprang i luften på grund af, at der var en eller anden syg mand, der tændte ild, fordi han var blevet sur på sin kæreste. Ja, og så skulle han absolut også lige tænde ild til den der lejlighed, og så sprang den så. Og så kom politiet, og politiet er så ved at undersøge, hvem det var, der sprang lejligheden i luften. Og så går vi videre til dig. Det er det sidste lyd, vi får. Det er det sidste lyd. I går var der indbrud i en bank. Han havde en kniv, og han havde troet en, så politiet kom, og kom så til at skyde ham manden, fordi at han var så farlig. Og det var så slut på TV-avisen i dag. Hej. Hej, det er Philippe Hansen, og ja, jeg vil gerne kritisere sporten, og jeg har fået en med ind i studiet, og det er Markus Hansen, og Markus synes, det er, at vi tjener Spanien under EM. Jeg har nomineret med Italien. Og Italien, de er altså røget ud. Ja, det var lidt... Hej! Ja, men det er foran, og ja, vi kan tælle lidt mere i. Ja, det var meget godt det mål, Spanien lavede i går. 2 mål. Men det kostede nu 2 mål. Det der. Okay, så er det sporten, og ja, vi siger farvel og tak for i dag. Jamen, farvel! Jeg vil gerne komme til at være, så skal jeg have stormvejr. Og det blæser allerede med torden og byen. Og der kommer et kraftigt blæs på Nordland. Og måske kan det begynde at blive jordskælv. Jeg må slutte herfra.